Der Herr will dir als Sponsor Adenske Spieler. Hej og velkommen til Stressquiz her før kampen mod Esbjerg. Vi har i dag Oliver Tygesen. Du har virket meget nervøs, Olli. Hvordan har du det nu? Nej, jeg vil ikke sige nervøs. Jeg vil sige, jeg er meget parat. Du er klar? Jeg er meget klar. Så lad os komme i gang. Ja. 3, 2, 1, kør! Hvem scorede, da Esbjerg senest var på besøg i Farum Park? Mikkel van Buren. Forkert. Hvor mange Superliga-kampe har du selv spillet mod Esbjerg i FCN-trøjen? 2. Forkert. Hvem er yngste mand i FCN-truppen? Peter. Hvor mange point fik vi til sammen i de tre kampe mod Esbjerg sidste sæson? 3. Forkert. Hvilken anden nationalitet end hollænder er Joshua John? Kongo? Aner det. Hvad står FB for i Esbjerg FB? Esbjerg fodboldklub eller andet. Forkert. Hvem har trøje nummer 2 i truppen? Nummer 2? Ja. Adam. Korrekt. Hvor mange tidligere FCN'er har Esbjerg? Hvad? Hvor mange tidligere FCN'er har Esbjerg? 1. Forkert. Esbjerg har fået en ny træner. Hvem er det? Jonas Dahl. 20.000. 6 point blev det til. Ja. Du går i total panik allerede efter første spørgsmål. Nej, jeg synes første spørgsmål bliver sagt mærkeligt. Underligt, synes jeg. Underligt formuleret. Og så er det allerede en dårlig start der, så man kan sige. Den bølge gik jeg lidt videre på, kan man sige. Oliver Tygesen, 6 point.